Jeg hedder Røg Stange. Jeg er organisationsformand her i Lejre Bonesto. Hvordan har beboerdemokratiet i din organisation klaret sig igennem 2021 med nedlukning, restriktion osv.? Ja, man må sige, at folk er blevet gode til Skype-møder. Det er jo det nye hemmelige våben, ikke? Og det har virket, det virker godt, og stadigvæk skal man huske at nok tage dem i brug nu, fordi det er nok en rigtig god ting, i stedet for at folk skal tage fra Aarhus til København for lige at snakke i en time, så kan man lige sidde med over Skype, og det er jo super godt værktøj. Selvfølgelig er der nogle mangler ved det, men i nødens stund, så har det har været godt, at man stadigvæk kunne se, og især føle den tryghed, at det stadigvæk går godt rundt omkring, at vi ikke har haft nogle afdelinger, hvor der er sket katastrofer. Selvfølgelig er der sket nogle ting, men det har været godt. Det har været rigtig godt.